Ej. Det her, det er mig. Det bilder jeg mig selv ind. Den her lille fine tegning, den har jeg selvfølgelig fundet inde på Pinterest. Det eneste, der mangler på tegningen, det er jo garn og strikketøj. Og det er en kæmpe fejl, og det må jeg sige. Jeg må skrive en klage til hende, der har tegnet tegningen. Velkommen. Det er den 1. oktober. Det er faktisk efterårsmåned nummer 2. Nu giver vi den fuld skrue, fuld gas, og I er havnet inde hos Henriette Strikkersluder. Og det er 2 uger siden, jeg sidst har været her, så jeg må erkende, der er, altså jeg er nødt til at lægge hårdt ud og starte på den hårde måde, uden for mange meget fis og ballade og for mange ekstra ord om alt muligt andet, fordi jeg har virkelig meget. Altså jeg må indrømme efter 2, men når man holder en hel uges pause, jeg har godt og svært ved at forstå, hvordan at de andre podcaster, de kan presse det, de vil sige ind på den der time eller anden. Det svinger meget. Nogen kører kun en halv time, nogen kører en time, nogen kører halvanden time. Men hvordan de kan presse det ind, hvis der ligger en hel måned eller bare 3 uger imellem. Ja, jeg synes simpelthen, på de 2 uger, der er gået, der er der simpelthen, jeg har så meget, så jeg ved ikke. Altså, det kan være, jeg er nødt til at dele det her op i 2. Og så lave sådan to delte episoder og uploade og sende ud samtidig. Jeg ved ikke lige, hvad det ender med. Eller også, så må I holde pause. Altså, når I ikke orker mere, jeg laver 2 sektioner. Fordi, nu må vi se. Men I er havnet hos Strikkersluder. Og tak, fordi I gider at besøge mig. Som sagt er det den 1. oktober. Og det vil sige, når I ser det her, så er det jo allerede den 2. oktober. Og de siger i tv, at nu banker efteråret på. Og selvfølgelig det der med regn og blæst, det er jeg måske knap så vild med lige nu, fordi min bil jo er død, og jeg kører rundt på cykel. Men ellers så elsker jeg jo efteråret, og det har I hørt om både sidste efterår, og jeg har også nævnt det i forrige episode. Og I kommer i hvert fald til at høre mere om det i den her episode, og så hele resten af oktober, og selvfølgelig også ind i november. Den står på kaffe, og skål i det. Ja, vi lægger hårdt ud. Vi lægger hårdt ud, og jeg, som sagt, så tror jeg simpelthen, jeg deler det op. Jeg har en masse ting, jeg gerne vil snakke om. Og jeg starter med at tale om det løse. Ja, altså jeg ved faktisk, jeg har jo noter her, altså, ikke? Milliarder af noter, som endda fylder 1,5 side, 3 sider. Hvor fanden skal jeg starte henne med alt det, jeg gerne vil sige? Nu gør jeg lige klar. Jeg har ellers forberedt mig, og nu dør den alligevel lidt, kan jeg se. Nå. Det, der sker, det er, at jeg lægger lige lydløs på telefonen. Det har jeg også glemt. Sådan. Det er jo, at der i oktober her, der sker der jo mange ting. For det første, så hvis man er bruger af Instagram, og hvis man er strikker, og hvis man er strikker, som også strikker sokker, så er der rigtig mange, som allerede nu ved, at det er det, som der er en eller anden kvik pære inde på Instagram, som har opfundet det der begreb, der hedder Socktober. Det vil sige, at hele oktober måned handler det om sokker. Og ved I hvad? Den springer jeg på. Jeg har jo alle mulige andre ting, jeg også gerne vil strikke. Men det er fint nok. Jeg tror faktisk, at jeg er med på, at hele oktober, der handler det om sokker. Og det kan godt være, når der så er gået 14 dage, så er jeg ved at brække mig. Og så fortryder jeg, men indtil videre, så har jeg en plan, og den er til for at blive overholdt, indtil den bliver ændret. Så nu er der jo gået, som sagt, en uges pause, og det er jo selvfølgelig fordi, at det går op og ned hjemme hos mig. Så jeg er stadigvæk meget, meget hormonelt udfordret og er påvirket af de vildeste humørsvingninger. Men så har vi jo også sådan lige lidt bøvl, kæresten og mig, fordi nu er hans bil også død, og han er i fuld sving med at få den repareret, men det er jo skide hårdt, fordi så går der endnu længere tid, inden vi kan se hinanden. Og det har jeg bare ikke taklet særligt godt. Jeg prøver at være en stor pige, ikke?
Og jeg gider ikke snakke mere om det nu, fordi det korte og lange er, jeg håndterer det bare ikke særlig godt. Men jeg har så trods alt i den ekstra uge, der er gået, siden jeg podcastede sidst, forberedt mig rigtig meget på det her Zoctober. Og jeg har forberedt mig på den måde, at der er blevet indkøbt noget sokkegarn. Fordi det havde jeg jo, altså det var jo en af de ting, jeg lovede mig selv i starten af 2020, januar 2020, nu, december 19, at godt var, at jeg ikke skulle købe nyt garn her i 2020. Men mit lager af sokkegarn var jo ikke voldsomt stort, så det måtte jeg i hvert fald gerne købe. Og det har jeg gjort. Det er blevet finansieret på mange forskellige måder. Jeg har lånt penge af min datter. Fordi at jeg... Det har intet med det her at gøre, men fordi min bil er død, så er det klart, så bruger jeg jo min cykel rigtig meget. Og nu går vi ind i en tid, som jeg ikke har prøvet før at cykle i. Jeg plejer faktisk ikke at cykle, når det regner, fordi så det er jo lidt synd for min cykel. Men nu er jeg nødt til at overvinde den der begrænsning. Og, men jeg mangler simpelthen udstyr til at kunne komme frem og tilbage, uden at være fuldstændig druknet mus. Og vigtigst af alt, uden at alle de varer, jeg køber, når jeg er ude at handle, bliver fuldstændig smadret af regn. Så lige nu, jeg er på udkig efter sådan en cykelanhænger, trailer og ting, og jeg har allerede kigget på en, og den skal der spares op til, men det venter vi lige en måneds tid. Men lige nu kan jeg klare mig, fordi Josefine, hun har lånt mig lidt penge, så jeg kunne købe en ny cykeltaske til mit styr, og så nogle cykeltasker til bagagebæren. Jeg har en cykeltaske på styret, og jeg har en cykeltaske på bagagebæren. Og begge dele er fuldstændig smadret. Cykeltasken på styret har jeg jo fulgt med, siden jeg fik cyklen. Og den blev købt i 2011 eller 12, så den er i hvert fald 9 år gammel. Og den har altså lidt overlast i løbet af årene, der er gået, så hanken er røget af og sådan nogle ting, og det betyder, at jeg kan ikke tage den med mig og bruge den til en skid. Så nu har jeg investeret i en ny cykeltaske, og jeg har investeret i de her til at hænge på bagagebæren. To solide, så hvor der er låg på, eller sådan nogle, som kan tåle regnvand. Og så har jeg tænkt mig at gå ned i genbrugsen. Ej, nu kommer jeg. Herman, for helvede, du har lige ligget og sovet ude på terrassen. Hvorfor skal du vågne lige nu? Så har jeg tænkt mig at gå ned i genbrugsen og se, om jeg kan finde en gammel regnfrak eller en gammel plastikdug. Sådan en ting. Og det vil jeg klippe op, og så vil jeg sy sådan og sætte en elastik rundt i kanten, så jeg har sådan en regnfrak, jeg kan putte hen over cykelkurven, så det, der ligger nede i, ikke bliver vådt, når det regner. Men det kostede, jeg fandt noget sådan rundt omkring på tilbud og udsalg og anden sortering og ting og sager. Nej, anden sortering var det vist ikke. Det var bare noget, der skulle udgå. Så var der lidt penge til overs. Og for at gøre en meget lang historie kort, så var der jo penge til overs, så jeg kunne købe noget sokkegarn. Og det gjorde jeg så. Nu bliver jeg allerede stresset og får hedeture og alt muligt, fordi at nu kommer der en kat, og jeg troede, jeg fatter ikke, hvordan han, altså nu har han ligget, han har simpelthen en eller anden radar, fordi der har bare været fuldstændig stille på kattefronten, og nu sætter jeg mig ned og sender for startknappen. Bang! Så sidder havekatten her bare. Og jeg har ikke tænkt på at lukke døren, fordi nej, det er jeg bare for dum til at huske. Nå. Så har jeg også haft virkelig skåret ned på mit madbudget for at kunne investere i noget af det mere luksuspræget sukkergarn. Og sådan det der med gyngerne og karusellerne, hiv og sving, og lige om lidt, så kommer der også... Nej! Lige om lidt, så kommer der også, det er jo den første i dag, så kommer der lidt boligsikring og ting og sådan, det er det ene eller andet, sådan noget. Så jeg har altså solgt garn, det var det, jeg egentlig bare ville sige, ikke?
Og altså, i går, der var jeg lige, det vil jeg også lige sige, i går, der optog jeg jo en særudgave i forhold til, hvordan jeg laver nogle buketter. Og det endte med, af mange forskellige grunde, at der blev klippet i programmet fire gange, eller jeg måtte stoppe kameraet fire gange, og det tager jo så, altså fra jeg er færdig med at optage, til jeg går i gang med at uploade og komme den på YouTube, så tog det 15 timer. Så i dag, der nægter jeg simpelthen at slukke for kameraet, hvis der kommer afbrydelser. Så jeg, det, hvis Herman han går amok, eller begynder på noget, så må I sidde og strikke, I må drikke kaffe, I må tænde for fjernsyn og se på andre, der podcaster, eller I må gå ud og tisse, eller lukke postbudet ind, eller hvad fanden I vil. Men jeg slukker ikke for kameraet, så måske er der bare pauseskærm eller et eller andet. Nu ser vi, hvordan det går. Men han er begyndt at blive en belastning. Altså efterårssæsonbelastningsagtig. Nå. Nu tabte jeg tråden. Soktober. Sokkegarn. Jo. Jeg har forberedt mig på, at der skal strikke sokker i hele oktober måned. Og det er alle mulige forskellige slags. Det er både nogen, der bliver strikket lidt for sjov. Der er nogen, der bliver strikket med mønsterstrik. Det er mere indviklet. Så er der, at jeg føler, at jeg mig stadig ikke rutineret nok til bare at begynde at strikke med mønster i, så jeg skal også bare have strikket en masse efterårsfarvede strømper i lækkert garn, men som simpelthen bare er fuldstændig lige ud af landevejen, hvor der ikke er nogen, ikke noget fjolleri ved dem, fordi jeg vil gerne strikke rigtig mange sokker og få en god rutine i forhold til, hvilken pasform, der passer min fod. Så bortset fra de der, jeg har kastet mig ud i mønsterstrik, jeg ved ikke, jeg fik en hjerneblødning, og det handler jo udelukkende om, at jeg vil have noget. Og så må jeg jo gøre det, men det, jeg synes ikke selv, jeg er dygtig nok til at kunne det endnu. Men nu, altså jeg gør det. Inden jeg lige fortsætter med det der sokkestrik igen, jeg bliver helt tør i munden, fordi jeg bliver nedstiret lige nu. Utroligt så stressende det er med en kat, der bare sidder sådan her. Inden jeg starter med det her sokkesnak, ja, nu har jeg været et kvarter om at nå til pointen. Jeg skal selvfølgelig lige have rundet dagens potterware. Det er jo til min store glæde, at er der flere andre af de andre podcaster, som har taget ordet til. Der er også nogen, som ikke har, og måske synes de, det er et røvdårligt ord, det ved jeg ikke. Men jeg er selvfølgelig enormt glad for de podcaster, som har taget mit ord til sig. Tak skal I have for det, fordi det gør mig rigtig glad, og jeg synes jo selv, at det er et ret godt lille ord. Og ugens potterware, episodens potterware i dag, det har I set før. Det er jo min stribede trøje. Og jeg rejser mig lige op om 2 sekunder, men jeg har jo talt om den for en måneds tid siden, da den var færdigstrikket, så den snakker vi ikke ret meget om. Jeg er rigtig glad for den, og ja, det er 1. oktober, men jeg sidder stadig med korte arme. Og prøv lige at se, ja, ej, nå. Og jeg har fandme ikke engang tændt for varmen endnu, fordi det er stadigvæk, altså, jeg har faktisk taget sokker på i dag. Og det har jeg fortrudt lidt, fordi det er egentlig slet ikke koldt nok til at have sokker på. Men nu skal I bare se her. Jeg har sådan nogle her. Det kan jeg sgu da ikke. Det kan jeg ikke. Jeg har jo mine... Nej, det kan jeg ikke. Jeg må tage dem af. Jeg har fået så meget mave, at jeg ikke længere kan lege gymnastik. Men jeg har taget mine Lumi socks på. Og de er netop græskarfarvet, fordi vi jo har flammende efterår. Og de har ligget og ventet siden sidste efterår på, at det bliver efterår igen, så jeg kunne have dem på, og de er alt for varme. Så er der min... den her. Ja, den er jeg jo rigtig glad. Den er blevet præcis, som jeg gerne ville have det. Og den er... så nu kommer der en, der skal slå græs lige herude. Det larmer helt åndssvagt. Det kan I godt høre, ikke? Ja, det er fantastisk. Men den er jeg simpelthen død glad for. Jeg synes, den sidder rigtig godt, og den har nogle fede farver. Jeg har talt om alle detaljerne, det kan I se. Det må I gå tilbage og se. Nu
skal jeg op og sidde på den her stol igen. Som, og ja, prøv at se her. Jeg har fundet en kjole. En kjole med lommer, sådan en... den har nærmest tulipan. Den har nærmest tulipan for sådan. Og ja, når jeg sidder i den her stol, så kan jeg ikke nå gulvet, så jeg har sådan en fodskammel. Mummimor her, hun er lille, tyk og rund og kan ikke nå gulvet. Så jeg sidder med fodskammel. Anyways, det var ugens potterwear. Jeg har jo også en sweater, der er strikket færdig, men den taler vi først om, når vi er færdige med de her sokker. Jeg skulle gøre sådan her. Fordi Socktober på Instagram handler jo i sagens natur om, at der skal strikkes sokker. Og det skal der gøres i mange forskellige udgaver. Ja, undskyld, min evne til at fokusere og koncentrere mig, det står slemt til. Men jeg er også, jeg er faktisk på migræne i dag, eller jeg har migræne, jeg fik lige pludselig hovedpine for en times tid siden, så jeg er også på noget migrænemedicin. Og det gør jo en lille bitte smule kulere. Sådan. Nu har jeg ryddet her, nu har jeg gjort rent bord. Jeg tror, at det jeg egentlig gerne vil starte med, det er jeg jo, og det havde jeg faktisk helt glemt, da jeg gik i gang her, at jeg har faktisk et par færdige strømper. Jeg strikkede jo de strømper i det her garn her, og dem har jeg haft vist frem sidste gang, at jeg var i gang med, og det er det her garn, som jeg har arvet, og som er fra Tyrkiet. Og jeg havde må indrømme, da jeg fik det, jeg skulle sådan ikke rigtig ret meget. Jeg har sgu ikke særlig meget fidus til garn, der er lavet i Tyrkiet, fordi jeg tænker, ej, helt ærligt, mand. Det er jo ikke, altså i hvert fald, det er jo ikke et sted, som er særligt omtalt i forhold til garn og kvalitet og garntraditioner og ting og sager. I hvert fald ikke. Jeg tænker, jeg ved det godt, kald mig fordomsfuld og skæld mig ud og send mig i helvede i flammer. Men for mig så er Tyrkiet og strikkegarn, altså Tyrkiet plus strikkegarn, så kommer det ud med et resultat, der hedder noget med akryl. Og det kan godt være, at jeg overhovedet ikke er rimelig, men altså, det er bare den opfattelse, jeg har, og så må I finde jer i det. Men altså, nu ved vi jo, at der er jo altid en eller anden form for kunst i sokkegarn, så det her, det kan jeg sgu ikke sige noget til. Det, for det første er det skide flot farvet. Det er efterårsfarvet. Og det har jo, altså det har samme sammensætning af uld kontra akryl, som så mange andre garner, 75-25, og jeg må da sige, så strømperne, de er blevet døde pæne. Og ja, jeg bruger jo mine bøjler. Dem er jeg fandeme glad for. Jeg lukker lige de to katte ud. Så er det nu, I skal gå ud og fylde op i koppen og gøre alt det, jeg sagde til jer før. Nu lukker jeg de to katte ud. Det her, det kan jeg simpelthen ikke holde ud. Jeg bliver så stresset. Kan I så skrubbe ud med jer? Ja. Er det lige før, vi når målet? Jeg er tilbage om 2 minutter her.
var det, jeg skulle den det ugentlige drop. Det kom lige der. Sådan der. Kæft, mand. Skal jeg op på den her stol igen? Ja. Nå, men nu er jeg tilbage. Jeg synes jo, de er blevet ret pæne. Og de er blevet tørret på bøjlerne. Og det gør dem jo så fine, så fine. Nu hiver vi dem af, så I kan se. Fordi jeg har jo strikket dem med den her indlagte hæl. Og ja, der er forskel på dem. Det plejer som altid. Jeg er stadigvæk ikke rutineret nok til, at jeg kan strikke to ens par strømper. Og jeg har prøvet, jeg forsøgte faktisk at strikke dem. Jeg satte den ene på pause og strikkede den anden og gjorde alle de der gode rød og sådan noget. Men altså, jeg skulle glemme det alligevel. Det blev stadigvæk sådan lidt. Men det første, men de blev sådan her. Og jeg vil sige, at den der, altså de blev også lidt blødere efter vask, selvom at der, altså det er, at de er lidt mere syntetisk. Garnet føles lidt mere syntetisk end så meget andet sukkergarn. Men ved I hvad? De blev pæne. Det er et par efterårssokker, de kan bruges. Og jeg har justeret lidt i det. Jeg troede det hed italiensk aflukning, men det er maskesting, jeg har lukket med i både her og på hælen. Og det kræver lidt øvelse. Så man kan godt se, det er første gang, jeg prøver det. Og det er fint nok. Jeg havde jo også de der julesokker, jeg var i gang med, eller som jeg blev færdig med, og der skete jeg nøjagtigt det samme. Altså, øvelse gør mester, og det her, det er jo stadigvæk, altså... Ja, jeg startede med at strikke sokker. Jeg kastede mig over det og blev hugt på det i oktober-november sidste år. Så nu er der gået snart et helt år, og jeg er stadigvæk i min vorden. Jeg er stadigvæk nybegynder, fordi så har der været en masse andre ting, jeg har lavet indimellem. Jeg har jo ikke strikket sokker uafbrudt i 12 måneder. Så der, altså jeg er stadigvæk der, hvor jeg skal finde ud af, hvad der passer mig bedst. Både i forhold til sokkens fasong, længden af skaftet, hvilken hæl sidder bedst, hvilken tå fungerer bedst. Altså det er jo det er rent faktisk, det har jo vist sig at være en videnskab, der er meget større og dybere, end jeg egentlig var klar over, da jeg gik i gang. Jeg troede, en sok var en sok. Pisse besværligt at strikke, men det var en sok. Nej, sådan er det ikke. Men jeg blev færdig med dem her, og jeg er dødglad for dem. Og det vil sige, nu skal der sættes turbo på. Nu skal jeg fandme have strikket mig nogle sokker her i oktober. Og det, jeg skal strikke med, det er den her, nu er den færdig. Det, jeg skal strikke med i oktober måned, det er flere forskellige ting. Jeg har jo allerede slået op i noget, men det, jeg vil starte med at sige, det var jo, at jeg har jo selvfølgelig solgt garn hos Etienne, altså hos Marlene. Og hendes håndfarvede sokkegarn, det kan man ikke komme udenom, hvis man gerne vil lave lækre sokker. Jeg ved, der er masser af andre, der farver garn også. Nu er det bare lige hende, jeg synes er skidedygtig, og hun rammer nogle farver, jeg godt kan lide. Der er et enkelt farvespektrum, hun ikke gør sig så meget i. Og der kan det godt være, at jeg måske er nødt til at kigge efter det i udlandet, fordi der er nogle af de her... Der er nogle i England, men der, særligt i USA er der nogen, der er mega dygtige til at lave nogle meget mørke indfarvninger. Og det har jeg faktisk nogle billeder af, jeg skal lige vise jer. Det kan jeg vise jer lige om lidt. Men jeg har bestilt noget sokkegarn hos Marlene, og det har jeg fået. Og som jeg også sagde sidste uge, så lokkede hun mig, eller forrige uge, så lokkede hun mig jo fuldstændig for dag. Det er frygtelige, frygtelige kvindemenneske. Fordi jeg bestilte noget, og så fortalte hun jo, at nu var de gået i gang med at lave de her særlige indfarvninger i forhold til det her med Stephen West, som jo starter sin årlige oktober
megalong, nit, ting, bøv, sjal. Jamen, vi ved ikke, hvad det udvikler sig til. Og der, der er der jo allerede flere firmaer, som er i gang med at vise frem, at man kan købe 5 forskellige fede garn på forhånd, og så, ja. Og det vil jeg ikke gå ret meget ind i, fordi jeg skal ikke være med til den kald. Jeg vil simpelthen ikke strikke noget, jeg ikke ved, hvordan det bliver på forhånd. Slet ikke fra Steven Rist. Han er dygtig og talentfuld, men der er også nogle af hans designs, som er, altså, de er simpelthen for svage. Dem, det gider jeg sige. Det kan jeg ikke. Det er bare ikke lige mig. Så, men det er jo ikke det samme som, at nogle af de garnindfarvninger og ting og sager, de garnpakker forudvalgte, hvad ved jeg. Så ja, jeg blev jo lukket i for derovre, og så var det jo. Og jeg nåede nemlig ikke at få det hjem til sidste gang, jeg optog. Og så er det jo kommet hjem sidenhen. Jeg faktisk... Jeg kan starte med at sige, at jeg bestilte et sæt, som var af meningen, eller som var forudlavet til at skulle bruges til sådan en kald. Og det er jo ikke det, jeg vil bruge det til. Hun laver indfarvning, og hun har lavet... Jeg kan faktisk ikke finde rigtige ord for det, men jeg valgte sokkegarnet, hvor indfarvningerne også er lavet i det der single merino. Men jeg kan faktisk bedre lide sokkegarnets måde at opføre sig på. Og jeg fik det hjem. Jeg vil sige, der var den ene farve, jeg fik hjem, den så overhovedet ikke ud, som jeg havde forestillet mig, som jeg synes, den gjorde på billedet. Altså, det er så første gang i løbet af de her 8-9 måneder, jeg har fået et nøgle hjem, hvor jeg synes måske farven ikke lige helt var det, jeg troede, den var. Og der har jeg det sådan lidt, ved I hvad, det skider jeg på, fordi det nøgle, det kan jeg bruge til en giveaway på et tidspunkt, så det bliver lagt til side i gavekassen, og så en eller anden dag, så ryger det ud til en af jer, som måske synes, det er pænt. Men de 4 første farver, som jeg er helt vild med, og som jeg også helt bevidst selv har valgt, det er den, der hedder Mokka. En chokoladebrun, som jo er perfekt her i mit flammende efterår. Og så er det selvfølgelig pesto. Den har jeg faktisk fået 2 af, men den ene, den var en del af det her sæt her. Og så 2 nøgler af det, der hedder Phoenix. Og det er mega flot. Mega, mega flot. Prøv lige at se her. Flammende efterår for fuld udblæsning. Altså, Malene, hun kan bare noget, og Jesper, jeg ved ikke, hvem af dem der er. Det kan være, at de begge to får idéer, og det har jeg egentlig ikke spurgt mere ind til. Men prøv lige at se der. Flammende efterår. Fugl Phoenix er jo netop en, der går op i røg, og så bliver han genfødt på ny. Men det handler om ild og flammer og aske. Asken, det er jo det grå her. Han bliver genfødt af asken. Jeg vil ikke bruge det til at strikke sjal, men jeg vil bruge det til at strikke alt muligt andet. Og jeg vil også bruge det til at strikke sokker med. Og ja, selvfølgelig når jeg jo ikke at strikke så mange sokker i løbet af oktober, jeg kan bruge alt garnet. Fordi det, der jo også er i det, det er så mange meter i det her, at når du er færdig og har strikket et par sokker, så er der stadigvæk overdrevet meget garn tilbage, som du kan bruge til alt muligt andet, eller strikke endnu flere sokker. Men det her, det var en del af et sæt på 5, og nu vil jeg så lige vise den sidste, som jeg måske ikke lige synes sådan var helt, som jeg havde forventet. Det er den, der hedder Rejehop. Altså, det er bare ikke lige sådan en farve, jeg er så vild med. Og jeg synes heller ikke, den går sådan særlig godt til det her. Og jeg et eller andet sted, så er det måske endda, det kan da godt være, det måske endda er en fejl, altså at det er et forkert nøgle, der er røget med i pakken. Det ved jeg ikke. Og ved I hvad? Det gør ikke noget, fordi jeg indtil videre efter 8-9 måneder, eller hvor meget det er, så har jeg ikke oplevet en eneste fejlleverance eller noget. Og så den her, den ryger simpelthen i gavekassen. Rejehoppet, og lige pludselig så bliver den givet væk til i forbindelse med et eller andet. Så det var noget af det, som jeg købte til at
strikke sokker af, og nu er det lige derned, og derned, derned. Det næste, som jeg jo, og det var faktisk det, der var grunden til, at jeg i det hele taget røg i gryden, det var jo, at jeg var inde og bestille, fordi jeg ville strikke de her. Jeg var jo gået i gang med at bruge strikke de her Acorn Socks i noget garn, som egentlig ikke var meningen, det skulle bruges til, eller der de skulle strikkes af, og det var heller ikke lige... Det blev... De bliver garanteret døde lækkere, det garn, men det var bare ikke lige det udtryk, jeg havde troet, det ville give. Så jeg tænkte, okay, der skal noget rigtig... der skal noget håndfarvet garn til, fordi mindre kan ikke gøre det. Og så gik jeg jo ind og fandt noget garn, jeg skulle bruge. Og nu skal I bare se. Nu skal I simpelthen bare se, hvad jeg har, hvad hun har sendt mig. Og det er klart, altså når man strikker et par sokker i flere farvestrik, så er det jo frås ud over alle grænser, fordi der vil jo aldrig nogensinde, altså man vil jo have virkelig meget garn i overskud, fordi nogle af de der ting, altså der er æren og blade og æren på den her strømpe her, og det vil jo aldrig kunne bruges, altså man vil jo aldrig kunne bruge så meget garn, så der bliver til, jeg skal jo strikke en cardigan eller et eller andet af det her garn her bagefter. Men skal lige finde strømperne frem. Det bliver ikke på den der. Det bliver... Jeg har forberedt mig at åbne 750 sider på computeren og alt muligt, men den kan jeg ikke sidde og løfte op her heller, så nu gør jeg lige sådan her. De der Acorn Socks. Nu tager vi lige noget ro på. Det lykkes jo på et tidspunkt. Og det ved I jo også godt efterhånden, jer som ser rigtig mange podcaster, som følger med trofast. I ved, uanset hvor godt man forbereder sig, så er der altid bare et eller andet, der alligevel smutter i svinget. Nu er de her. Nu er de her. Ja. Det er jo dem her. Og det er jo klart, at de der farver, man bruger til mønster, de vil jo aldrig, altså det er jo så få meter, det drejer sig om. Men nu skal I bare se her. Jeg valgte bundfarven. Det er denne her. Og den hedder... Den lavede hun... Altså jeg ved faktisk ikke, om hun har lagt den i forretningen. Jo, men det har hun jo. Hun lavede den til mig. Den hedder Fjeld. Og den er jo grå med sådan nogle små nister i. Små prikker af forskellige efterårsnuancer. Men bare kun ganske svagt. Og så har jeg besluttet, at kanten og hælen og tåen, det er den, der hedder pesto. Den er jo fuldstændig helt åndssvagt flot. Altså, det er jo helt vildt. Den er jo, det er jo efterår. Det er jo mørke, mørke blade lige inden de bliver... altså bliver brune og falder af, det er jo, den er jo bare, ikke? Og så er der dem, der, så er der dem jeg, de der æren, jeg strikker, og ærenet, det er den der, og den hedder guldkaramel. Ja, det er den, der hedder guldkaramel. Mega flot også. Og så strikker jeg de her blade, de røde blade, efterårsfarvet, dem har jeg valgt skulle se sådan ud. Og, altså jeg kan bare slet ikke overskue det. Jeg kan fandme næsten ikke sove om natten, vil det lige. Altså jeg er jo næsten nødt til at have det med ind i seng. Og ligge og kramme det.
Og der er jo så meget gang, altså 2, 4, 8, 12, 16, der er 1600 meter, så selvfølgelig er der jo selv til mig, som er blevet til en mumimor med et brystmål, der vokser 3,5 centimeter på 3 måneder. Altså, det er fuldstændig sindssygt, og det gider slet ikke. Altså, vi skal ikke komme ind på, hvordan det kan gå til, men ja, der er et eller andet, der sniger sig ind på mig om natten, når jeg sover. Så fra maj til nu, yes, 3,5 cm, bang, er jeg lige vokset på babs og nutte. Og sikkert også andre steder. Men selv med det ekstra brystmål, så er der nok garn til, at jeg kan lave noget af den her, når sokkerne er strikket. Og nu skal I bare se. Jeg trækker jo tiden lidt ud, fordi det er jeg i virkeligheden. Jeg er jo gået i gang, og jeg er fuld sving med at strikke, og jeg synes, det er enormt pænt, det jeg er i gang med. Og jeg er stadigvæk ikke særlig vel. Altså, jeg er stadigvæk ikke rutineret i strik med flere farver, og det kræver en masse af mig. Men for første gang i flere år, og jeg mener det virkelig, har jeg tabt en maske, og det er jeg bare så træt af. Fordi det har jeg opdager det først efter 1, 2, 3, 4, så jeg skal 4 pinde tilbage, og når man strikker mønsterstrik på sokker, så er det altså bare skidehamrende bøvlet. Nå, men jeg trækker tiden ud, nu vil jeg ikke trække den ud længere. Sådan her ser det ud. Og når man ser det langt fra, så kan man egentlig godt sådan se nogenlunde. Jeg synes jo selv, at jeg kan se alle mulige svagheder i forhold til, hvordan jeg synes, det skulle se ud. Men jeg kan godt se, at set langt fra, så kan man egentlig godt se, hvad fanden det forestiller. Og jeg synes også, jeg har gjort mig rigtig meget umage, sådan så der i, hvor man drejer og går fra den ene pind til den anden. Der er ikke nogen stiger eller ribber eller gymnastikredskaber af nogen som helst art, hvad man kan kalde det. Jeg har været rigtig dygtig, og jeg har også været opmærksom på ikke at stramme snoren for meget. Men jeg har glemt det der med, at man kan strikke sokken indefra, altså omvendt inside out, eller hvad man skal kalde det. Og det skal jeg gøre fremover, fordi det er der ingen tvivl om, at det er nok noget nemmere. Fordi det der med trådspænding, det tager jo enormt lang tid, når man skal sidde og tænke på det hele tiden. Men så har jeg jo altså tabt en maske hernede. Ikke? Gider I ikke godt bare skyde mig? Altså, fandme mand. Nu skal jeg lige have viklet alt det her ud her. Og de her maskemarkører, der sidder her, de er faktisk bare hængt på, fordi de ikke kunne blive væk. Så tager jeg dem lige af. Altså, når man strikker med flere farver, så er der i sagens natur også flere tråde at holde øje med, og det er nok til igen at give mig hedetur. Men det er jo mega hyggeligt at sidde med. Se her. Det er jo smadret hyggeligt at sidde med. Og jeg sidder med det om morgenen, når jeg vågner og lige har drukket min morgenkaffe, og sådan lige sidder og vågner til et fjernsyn eller et eller andet. Og så, men jeg har simpelthen strikket videre. Og prøv at høre, hvordan jeg har fået mønster. Jeg sidder jo og tæller, fordi jeg er ikke mere rutineret, end at jeg er nødt til hele tiden at tælle. 5 gule, 3 grå, 2 gule, 2 grå. Og jeg sidder med mit mønster og min cursor og hele lortet. Men hvordan fanden jeg har fået det til at passe, og har ikke lagt mærke til, at den ene maske manglede. Altså, det kommer simpelthen på nerverne, men de bliver jo pæne, og de skal nok. Så det er oktobers nok mest indviklede projekt i soktober. Og færdig, det skal de nok blive, og jeg glæder mig rigtig meget. Nu vil jeg ikke bruge mere tid på dem, fordi nu kan jeg se, at fandme allerede talt i 40 minutter, og jeg har ikke nået en skid af det, jeg gerne ville. Så det her garn her, det ved I jo godt, det er jeg bare så vild med, og jeg kan kun anbefale det, og det er død flot indfarvet, det er død lækkert, og det er ikke til at stå for, og det er noget, man skal have med sig i seng om aftenen og lægge kramme på, og
Where? Nu pakker vi lige det væk sådan her, så der ikke forsvinder flere masker. Sådan. Så det var noget af det, som jeg egentlig allerede i forrige uge, for 2 uger siden, talte om, men som jeg ikke nåede at få hjem. I de mellemliggende 2 uger fra sidste uge, eller fra forrige uge til nu, så er der jo så også sket noget, fordi jeg fortalte jer jo også, at jeg havde bestilt noget garn hjem. At det her Filcolalas sokke selvstribende garn, som jo skulle udgå. Og jeg talte så med Louise bagefter, hun var fuldstændig i chok. Fordi hun havde aldrig oplevet, at noget, der forsvandt, noget garn forsvinde fra hylderne så hurtigt, som efter jeg havde fortalt, at det skulle udgå. Bang, så var der ikke mere tilbage. Så det der med, at hun havde købt, hvad sagde jeg, 10 kilo eller sådan noget garn til lager, det var en saga blot i løbet af 24 timer. Bum, så var der ikke mere. Der er stadigvæk nogle af de andre farver tilbage på lager, men det begynder også at være synk i det. Jeg nåede jo så selv at bestille noget ekstra bare til lager. Og det kom jo så med posten også efter. Så tak for det, Louise. Jeg er mega glad for det. Og i den forbindelse, der vil jeg lige sige nu, jeg skal lige vise jer, hvad jeg er i gang med her. Men i forbindelse med den her bestilling og sådan noget, der talte jeg jo med Louise. Og så gik hun ind og så min podcast. Hun har normalt ikke rigtig helt tid at høre. Hun er en af dem, som har svært ved at holde fokus på en podcast i for lang tid ad gangen. Og det er fair nok, fordi det er ikke alle, der kan, altså der gider have overskud, eller altså det er ikke alle, der lige er til at sidde og lytte til os, der sidder i Ole Bøvler foran en skærm. Men hun var lige inde og kigge, fordi jeg havde fortalt hende, at jeg snakkede om hende og hendes garn. Og så fangede hun jo den der med, at jeg sådan lige, og det tænker jeg sgu ikke engang over, men jeg sådan lige nævnte forbifarten, at man skal ikke, det nytter ikke noget at slæve rundt på gammelt nag, eller altså ting, der har irriteret en for lang tid siden. Altså, vi må videre i livet, og jeg har jo haft brugt 1, 2, 3 nit, som jeg har købt det her garn hos. Der har jeg haft handlet, siden jeg startede med at strikke, og det har jeg været fuldstændig tilfreds med, der har aldrig været noget. Men det var jo så også 1, 2, 3 nit, som var leverandør af den der pakkekalender, adventskalender, som Bettina gav mig sidste år i julegave. Og den var jeg også sådan ikke helt. Jeg synes lige, der var nogle ting, og det har jeg talt om, det gider jeg slet ikke komme ind på nu. Men det hæftede Louise så vel, og så skrev hun jo til mig og spurgte, hvad var det egentlig, du ikke var så tilfreds med. Det ville hun jo gerne vide, og så fik jeg det helt vildt dårligt. Så blev jeg jo ked af det og skammede mig, fordi jeg har faktisk ikke lyst til at være sådan en eller anden brokkerøv, som jeg kan godt sidde her og komme med en anbefaling. Og ja, når jeg tænker tilbage, så kan jeg godt se, så er det sgu da også skide uselt, at jeg måske ikke har lyst til at komme med det brok til den, som er årsagen til brokket, fordi så får vedkommende jo ikke en chance for at gøre noget ved det. Men det er jo der, hvor jeg er lidt konfliktsky, ikke? Så ja, jeg kan godt sidde og kæfte op herinde om et eller andet, men gå til roden, det er sådan ikke lige, gå til hovedårsagen. Men hun vil gerne vide det, og så tænkte jeg, så skrev jeg så til hende, jeg er videre i mit liv, og jeg har det faktisk enormt dårligt over at sige det til dig, og det kan godt være, at der er andre, som ikke har den samme tanke, som jeg har, og jeg kom jo med 50 forskellige undskyldninger og dækkede mig ind på alle mulige måder, fordi jeg havde, som sagt, konflikter, og jeg gider ikke at være hende, der er en brokkerøv. Men jeg fortalte hende så, hvad det var, jeg synes, der måske havde været en lille smule skuffende i forhold til den der adventskalender. Og det blev hun fandme skide glad for. Og så siger hun, men det har hun slet ikke tænkt på. Hun troede en, der var mest fokus på indholdet af pakkerne, og ikke så meget på alt det andet, som følger med. Og hun var ret glad for lige at høre fra mig, fordi sådan og sådan. Så den fik vi lukket, den der, og nu er vi videre i livet. Og jeg vil jo kun sige, at jeg har faktisk også tænkt mig at handle der igen, fordi hun har noget andet garn, som jeg godt kunne tænke mig at prøve på et tidspunkt. Det vil jeg komme tilbage til i næste uge, fordi det i dag, der handler det om sokker. Og hun har altså solgt mig det her sokkegarn her. Og jeg kan godt mærke, at jeg har svært ved at få tid til at få presset det hele ind. Svært ved at få presset det hele ind.
Men det første nøgle, som, eller det har jeg allerede vundet op. Fordi at min skovnisse Kogle, han er jo utilfreds over, at han, at han bliver snydt for sine sokker. Nu har han jo allerede sine støvler, og så kan han ikke bare sådan lige få dem skiftet ud med sokker. Men for at gøre ham glad og holde ham lidt hen med utilfredshed, så tænker jeg, okay, fint, jeg kan da godt slå op til et par strømper, sådan, så det ser ud som om, at jeg er i gang med at strikke noget til ham, og så lukker vi kæften på ham i en periode. Og det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil strikke en toer til den her. Den her lille bitte sok, den strikkede jeg jo som en del af Charlotte K's julesokkekursus, som bare var på en enkelt aften i december sidste år. En af hendes små online Facebook hyggeaftener kurser. Og jeg fik jo kun strikket den ene sok her. Nu strikker jeg en marker, og det jeg gør, det er, fordi nu begynder jeg at have problemer. Jeg har gang i så mange sokker, som jeg har forberedt til den her måned, at jeg skulle ikke have flere strømpepinde, eller strømperundpinde. Og så må jeg jo ty til de gode gamle metoder med 5 strikkepinde. Og jeg har faktisk nogle liggende, som aldrig har været brugt. I nummer 2,5 på sådan nogle meget, en meget, meget kort strømpepind. Så det har jeg kastet mig ud i for at slå op til Kogle. Og jeg sad i går aftes og lige varmede op. Og altså, det er egentlig okay. Jeg synes jo, det er røv. Altså, jeg synes jo, det er virkelig bøvlet at sidde og strikke sokker med strømpepinde. Men altså, der er 7 masker på hver pind. Og når man sådan først lige får håndlaget på, hvordan man skal lægge tråden. Hvordan man skal lægge tråden, og hvor skal man holde pindene, og hvordan undgår man at få dem i øjnene, og at der er en kat, der lige tager en og stikker sig i låret, og så går det faktisk meget fint. Så jeg har slået op til et par minisok, en minisok, som Kogle, han kan selv få lov at strikke videre på den kan. Og hvis han ikke gider gå med dem, så sætter jeg en lille snor i, og så kan de komme op og hænge til jul. Så det er noget af det, jeg også vil sidde og lave her i oktober måned. Og måske fortsætte lidt ind i november med, og så lave dem i julefarvet. Nu får vi se. Det var i hvert fald en af dem, som jeg skal i gang med. Så har jeg også forberedt en hel masse andre sokker. Ved I hvad? Jeg skal simpelthen slappe af. Jeg skal lade være med at stresse, fordi jeg har så meget på hjerte. Altså, det må tage den tid, det tager. Fordi det er også for åndssvagt at jagte tingene igennem. I kan for helvede bare trykke på pause, og så kan I komme tilbage en anden dag, når I vil høre noget nu. Altså. Jo, jeg har jo så systematisk startet på flere forskellige andre sokker. Så udover de der acorn socks, så har jeg slået op til et par julesokker. Og de bliver strikket på basis af alle de rester af det her, som jeg købte fra Christina Birk sidste år, som hun ville skille sig af med. Og de bliver strikket. Det bliver striber i tilfældige. Jeg har lige fundet en masse forskellige duts. Og det er det her Malisocks yarn. Og så bliver det med striber af noget rødt og noget gråt, som jeg har flikkende på lager i flere hundrede år og har brugt til andre ting af det her Filcolana Avita. Og det jeg gør, det er, at jeg improviserer. Nu har jeg ikke taget dem frem, og det glemte jeg faktisk. Men jeg viste jo også for et par uger siden, jeg var blevet færdig med et par julesokker, jeg startede sidste år i november. Og det var et par, jeg bare improviserede. De skulle være både brede, med have brede skafter uden rib, og de skulle være lange, sådan, så de kunne ligge i ål, fordi det skulle bare være sådan et par nissesokker, som man kunne have uden på andre strømper og bruge til at hygge med.
Dem er jeg ret tilfreds med, men jeg kunne egentlig godt have brugt, at de var både længere og bredere, fordi igen, mor her, mumimor her har fået en lille smule større ankler og skinneben. Så den her gang har jeg slået op, og så har jeg bare, fordi jeg vil lave noget sjov, jeg har slået 80 masker op. Og strikket. Først med lidt gråt, og så har jeg bare strikket en maske med mallesok, en pind mallesoks, en pind grå, en pind mallesoks, en pind grå, og så jeg har strikket i striber indtil den grå her. Indtil den grå der. Så er jeg gået videre med det her. Og faktisk så er det her, det mallesok-jarn, jeg har brugt her, det er den, der er noget gråt i. Så har jeg skiftet den ud og gået over til at strikke med den, der er både noget gråt i, men også noget rødt og noget, eller noget grønt i. Fordi jeg synes, der manglede noget grønt. Og så er jeg stoppet med at strikke stribe, altså de grå ind i striber. Så nu strikker jeg bare lidt derudad. På bagsiden har jeg så lavet nogle indtagninger på et tidspunkt, hvor jeg gerne ville, nu der begynder at indskrænke den lidt. Og det har jeg gjort simpelthen bare ved at lave en indtagning på hver side af to masker. Og det har jeg gjort på hver anden pind, tror jeg. Og det har jo givet sådan en lille spids op og en lille rynkeeffekt der. Og det vil gøre, det er, når jeg har dem på, så vil den være en lille smule højere op ad lægen. Det er bare for sjov. Og sådan en lille smule spidsere, men det er simpelthen bare for sjov. Det er bare for at finde på et eller andet. Og nu er det bare derudad, indtil jeg synes, de er lange nok. Og så gør jeg ligesom sidst, strikker en tråd ind, fortsætter og lukker af og strikker hælen på bagefter. Fordi det synes jeg bare er enormt nemt. Og det er noget af det, jeg kan sidde og strikke, uden at skulle tænke for meget over det. Så dem har jeg sat i gang. Og nu skal jeg lige rydde op. Altså jeg har simpelthen haft seriøst pladsproblem i den her uge her, på den her lille arbejdsplads her. Og jeg har faktisk talt en del med Martin om, at jeg skal altså have en større arbejdsplads. Det er bare ikke godt nok, det her. Simpelthen ikke godt nok. Og i øvrigt, så ser I den her, den lille pin her. Den fandt jeg jo også. Den fandt jeg jo for os hos Etienne. Er den ikke skøn? En marguerite. Og det, jeg har intet med efterår eller noget som helst at gøre, men nu sidder den altså lige tilfældigvis her på. Så det var det. Så har jeg ikke fået slået op til mere, men jeg har taget garn til flere sokker. Og det skal bare være de her lige ud af landevejen strømper i forskellige farver, fordi jeg gerne vil være god til det, jeg gør, inden jeg kaster mig ud i noget, der er mere indviklet. Og det bliver et par sokker i en rest af det her. Og det bliver med farvet efterårs, og det er også garnrester. Og så har jeg taget garn fra af det her, som jeg har, altså, I har talt om fra 1, 2, 3, nit filgolæne. Og det skal strikkes sammen med en, sådan en grøn, den, I kan ikke se det her på skærmen, men den her, det er det her sokkegarn, der hedder Admiral. Og den er, har fuldstændig samme farve som et meget mørkt græntræ. Den hedder også hvad fanden er den hedder? Nå, jeg kan ikke huske, hvad farven hed. Der er bare et nummer, og det bliver vi jo ikke en skid klogere af. Men den bliver mørk, den er mørkegrøn. Og så det her. Så det skal der strikke sokker i. Sådan der. Og det sidste. Fordi jeg er godt klar over, at det her, det er mega ambitiøst, og jeg bliver garanteret ikke færdig med halvdelen.
Men så har jeg, og det er heller ikke sandsynligt, jeg har pillet nogle strømper op, som jeg startede på. Det var faktisk de første par julesokker, jeg slog op til sidste år, inden jeg blev hugt på håndfarvet garn. Der havde jeg noget liggende, som jeg pludselig fandt på, det skal jeg jo strikke af, det havde jeg helt glemt. Og den historie orker jeg ikke at bruge tid på nu, det tager for lang tid, jeg har snakket om det, men det var noget garn, jeg havde liggende. Og da jeg først ikke prøvede at strikke med det, så fik jeg en hjerneblødning. Så var der ingen vej tilbage. Så røg jeg ud i Bermuda-trekantens kæmpe sorte hul af håndfarvet garn. Men jeg har pillet det op, fordi jeg synes faktisk ikke, den strømpe blev særlig god. Og det er jo fordi, det var den allerførste at slå op til, og det gik galt på så mange planer. Så forfra, det er jo så en julesok, så måske jeg venter lidt med den, men 1, 2, 3, 4, og så de små mini babysokker. 4 par sokker har jeg sat gang i indtil videre. Og det vil sige, det er et par sokker om ugen. Altså det burde jeg jo, nogen de strikker en sok på en aften eller to, ikke? Og, altså jeg burde jo kunne strikke et par sokker om ugen, men nu må vi se. Og jeg har pakket det hele nede i en dertil indrettet vaskebalje. Fordi så er det nemt og overskueligt at lige at slæve rundt på, og så ligger det ikke og roder og vælter og gør ved. Og ja, nu skal I bare se her, hvad jeg fik med posten. Jer, som har samme alder som mig, I ved, hvad det her er. Jeg vil ikke sige det, I kan selv gætte jer næste uge, så vil jeg afsløre det. Lad mig bare sige, det er en af den slags breve, som der er ingen, der gider at modtage. Efter de er fyldt 50. I forbindelse med alt det her sokkesnak, så er det jo også, vil lige være at nævne, at der er jo sokker i den her, og de er stadigvæk alt for indviklede til det mit niveau, synes jeg. Men jeg har jo masser af dem, som jeg enormt gerne vil i gang med, og jeg sidder jo, altså nu hvor det er soktober, så er det jo oplagt, og sætte sig ned og kigge i den, og ligesom nærstudere og gøre ved og nørde lidt. Fordi det her, det er, for mig er den her en bog, og det er jo også, altså den er jo til inspiration, men det er jo også et opslagsværk i teknikker, så det kan godt, selvom jeg måske, der er masser af dem her, jeg ikke får strikket, så er det jo stadigvæk en teknikbog også, i forhold til en masse mønstre, som jeg ikke, som man kan sidde og øve sig i. Og jeg har også tidligere vist nogle andre forskellige, altså alt muligt, som man får samlet sammen, der er sokkerelateret. Og det har jeg jo taget frem, og det skal alt sammen ligge frem hele oktober måned, så det er til at sidde og bladre i. Og det har jeg også haft vist før. Men, så har jeg derudover kastet mig ud i at gøre 2 ting. For det første har jeg været på Ravelry og oprettet det, man kalder et bundle. Det har jeg ikke prøvet før, og Christina Rolund fra Rolunds podcast, hun har jo på et tidspunkt fortalt om, hvordan man laver det. De kalder det et bundle, men altså, det er jo en samling eller en mappe kun med en bestemt, eller med noget i, man synes, der hænger sammen som altså inden for et emne. Jeg har været inde og oprette et par bundler på min Ravelry-profil, og det kan I gå ind og se. Nu viser jeg jer lige. Altså, jeg har selvfølgelig en favoritmærket, en masse sokker og sokkeopskrifter, som jo bare har fået det tag, at det er sokker. Det vil sige, når jeg går ind og kigger på, hvad jeg har favoritmærket, så har jeg i øjeblikket 63 forskellige par sokker, som jeg har samlet sammen, som man også kan sidde og kigge på og lade sig inspirere af. Men i de her bundles, nu er jeg nødt til at blande, nu er jeg nødt til at ligesom at blande 2 ting sammen, jeg gerne vil tale om. Fordi
faktisk har jeg, fordi jeg har det her, jeg kører det her tag, der hedder Flammende Efterår, som der er rigtig mange af jer, som er blevet i begyndt, som flere og flere er begyndt at være gode til at lægge billeder ind, som bidrag til, at vi kan blive inspireret af efteråret og efterårets farver. Og tak for det. Det er jeg rigtig glad for. Men inde på Ravelry og inde på Instagram. Inde på Instagram, det ved I, der er jo de her mapper, hvor man, eller man har jo sin egen private mulighed for at gemme, ligesom på sådan en opslagstavle, ligesom på Pinterest, opslag, som man vil bruge til eget privat inspirationsbrug, når man har lyst. Og inde på Instagram, der har jeg også en mappe, der kun hedder sokker, hvor der også er gemt billeder af inspiration til sokker. Men der har jeg oprettet en speciel mappe, som hedder Efterår, hvor jeg har gemt andres opslag, som er efterårsrelateret, og som inspirerer mig. Og det har jeg faktisk også gjort inde på Ravelry. Og der er det jo selvfølgelig alt sammen noget, der er strikkerelateret. Jeg har lavet to. Og den ene, den hedder bare, det er en bundle, der hedder Efterår. Det vil sige, det er en mappe, der hedder Efterår. Der er jo efterårs sokker og efterår alt muligt. Så hvis I vil se nærkigge på, hvad det er for nogle opskrifter, jeg har gemt, som alle relaterer til efterår, så skal I gå ind på min Ravelry, Strikkersluder hedder jeg selvfølgelig, jeg har skiftet navn jo. Strikkersluder, favoritter, bundles, og så hedder den Efterår, Fall Autumn. Og der kan I så se, der har jeg jo gemt altså alle mulige ting, som har relation til efteråret. Og hvis I vil, selv vil kigge nærmere på det, som sagt, så skal I gå ind og se det. Og der er blandt andet også alle de her sokker, hvor det har relation til. Og der er har jeg selvfølgelig haft særlig fokus på sokker med æren på, og sokker med blade, og sokker med æren på. Og de er gemt herinde. Så har jeg også lavet et bundle, der hedder kun Autumn Leaf, det vil sige, som, hvor, altså det er en mappe, hvor der er gemt strik og hækling, hvor det alt sammen er noget med blade på. Og det kan I også bare lige selv gå ind og se, fordi det vil jeg gå mere i dybden med, når vi når hen til november også. Og så pludselig så er det, så sæsonen slutter, så næste år i september, så må jeg tage det frem igen. Men der har jeg gemt forskellige ting, og I kan nemmere se det, hvis I selv går ind på min Ravelry-profil. Men inde på Instagram, der har jeg så også gemt og lavet en mappe. Skal vi bare se her. Ja, jeg har for eksempel den her mappe, som der hedder sokker, hvor jeg selvfølgelig har gemt sokker af enhver art, men også særligt efterårs, altså sokker, der er, har relation til efteråret. Lækre, lækre sokker. Men der har jeg så også lavet en mappe, og det er jo ikke en mappe, I kan se, men jeg vil lige vise jer alligevel. Jeg har lavet en mappe, der hedder Efterår. Og altså, der findes simpelthen så meget lækkert efterårsfarvet, flammende efterår på Instagram. Og nu kører jeg den lige, så I kan se den. Og der er også sokker. Og ja, som I kan se, så er mine negle færdige. Fordi når man har en død bil, så kan man ikke komme til negledamen. Så nu går jeg ind i en forfærdelig periode, hvor jeg ikke kan få ordnet min negle, og dermed heller ikke kan bruge mine lækre neglelakker i efterårsfarver. Det er forfærdeligt, men det er virkeligheden. Jeg kan simpelthen ikke cykle til Nakskov. Der går min grænse. Men det er ikke det samme som, at jeg ikke kan gemme farver, altså billeder af lækre neglelaksfarver. Men prøv at se her. Jeg har en mappe kun til mig selv med inspiration af enhver art. Vanter og svætre og garnfarver og sokker og alt muligt. Og det hele er efterårsfarvet. Og det hele er bare, så når jeg har lyst til at sidde hele oktober måned og blive inspireret og hygge mig og nyde efteråret, så kan jeg gøre det i min mappe.
Og når man så snakker efterår og tyk vinterstrik og svætter og sokker og sådan noget, så er det jo fantastisk, at jeg skal sidde med en vifte, fordi jeg har det skide varmt. Ja. Jeg tror, det var det med de sokker. Jeg tror faktisk, det var nok om sokkestrikken. Og så vil jeg, ja, nu er der gået en time, det passer faktisk meget godt. Så kan jeg nå, og jeg tror, jeg lukker sokkesnakken af. Og går videre til nogle af de andre ting, jeg lige gerne vil nå også, inden at jeg også bliver så træt af at begynde at ævle-bævle. Fordi det ved I jo, jeg gør. For det første vil jeg sige, at når man er som mig, og godt kan lide, tingene passer sammen, og elsker farver og ting og sager, så er det jo enormt belastende, at jeg rent faktisk har opdaget, at jeg ikke har nogen dertil indrettet, hvis man kan kalde det, kan man ikke. Men jeg har sgu da ikke, altså jeg har ikke nogen maskemarkører, som er efteråret, som passer til efteråret. Jeg har jo nisser fra Frøken Frost, som passer til jul. Jeg har hekse til, når det er Sankt Hans. Jeg har alle mulige sjove maskemarkører, som jeg har fået samlet mig sammen, som passer til enhver lejlighed og enhver farve. Passer til det strik, jeg har i gang med, til det tøj, jeg har på, eller til årstiden. Men nej. Mig, som elsker efteråret, og som det er min favoritårstid, jeg har ikke en skid efterårsrelateret. Så jeg har jo været inde på Etsy og tjekke ud, hvad kan man egentlig få. Og ja, det er faktisk sådan, at dem, der er bedst og laver de fedeste efterårsmaskemarkører, strikkemarkører, de bor i USA. Og det betyder, at så er det jo fuldstændig uden for rækkevidde, fordi så er det bliver simpelthen for dyrt, og mange sælger sender selv ikke pakker deres varer til Danmark. Så er der englænderne, de laver også nogle, de er faktisk også ret gode til at lave maskemarkører, men de er bare ikke lige så gode til efterårstemaer. Og når jeg snakker efterårstemaer, så snakker jeg maskemarkører, som er lavet på samme måde som de her, det vil sige en eller anden, altså det er ikke bare perler i brune farver, og så er det efterårsfarvet, nej, altså det er sådan nogle agtige nogen her, men hvor det er fluesvampe og små træer og blade og æren og æren og det er de rigtig gode til derovre, og græskar selvfølgelig, masser af græskar og den slags, og det er de rigtig gode til derovre. Det gør de så altså ikke så forfærdeligt meget i England. Ikke de steder, jeg har været inde og lede. Og tænk en gang, det går mig på naverne. Jeg har så været inde og tale lidt med Kreas far. Fordi hun lavede jo den her, det er jo hende, der har lavet den her. Hvor fanden går jeg nu af den? Det var jo hende, der byggede min, den skal jeg lige have. Det var jo hende, der fandt på at lave den her strik og slud og maske mig kørt til mig. Og der skrev jeg til hende og spurgte, om hun måske kunne udtænke et design eller lave mig nogle, jeg ville godt bestille lidt nogle maske mig kørt. De måtte ikke være for store, ikke lige så store som den her, men hvor det var et blad og et æren og en fluesvamp eller sådan et eller andet. Og det var hun frisk på at begynde at sidde og eksperimentere lidt med. Men hun har jo ligesom mig og så mange andre af os, at hun har gode dage og dårlige dage. Hun har også noget, hun lider både af noget stress og det ene med det andet. Så det er jo ikke noget med, at hun kan, den dag jeg skriver til hende, så sætter hun sig ned og går i gang, og så efter 3 dage, så har hun produktet klart. Det kan godt være, at det måske først er noget, der bliver færdigt indtil helt, altså hvor det egentlig først er relevant igen til næste år. Sådan er det bare. Jeg vil bare sige, når vi når frem til september næste år, så altså, jeg nægter at gå igennem 2 måneder igen uden maskemarkør, der er efterårspræget. Det kan jeg ikke klare. Altså, det ødelægger min nattesøvn. Det kan simpelthen ikke passe. Og jeg kunne også godt have spurgt Frøken Frost, men hun har jo travlt med nogle andre ting, hun har gang i, og så ved jeg faktisk ikke rigtig lige, hvor jeg ellers skal henvende mig, hvis jeg gerne vil have maskemarkør, som er også til at betale. Så det er, altså hvis der er nogen af jer derude, der ved, hvor man kan købe maskemarkører, der er, altså har motiver, som er efterårspræget, så sig endelig til.
Nu skal jeg lige have fat i noget. Det har jeg ikke. Nej, ja, den er de er alt for langt væk. Nå, okay. Nu skal jeg lige se. Potterware. Ja. Jeg havde faktisk også lovet at fortælle, altså vise Esther, hvordan man hiver midten ud på noget gang. Der er ting, jeg har talt om, jeg ville tale om i den her uge, og jeg kan ikke. Det kan jeg jo godt mærke nu. At tiden den løber fra mig, og jeg bliver træt nu. Så det må simpelthen vente. Det var Esther, der skulle vide noget om midten på garnet. Det var Katrine, som gerne ville vide noget om, hvordan man laver en hals om, når man har strikket den. Det var et tema, som jeg ville køre. Der er flere ting. Og nu kan jeg godt mærke, at nu begynder der at gå en lille smule ned ad bakken med mig. Så det, jeg gerne vil nå at fortælle om, det er, at som mange af jer ved, så er Jan Forward, Connie, hun åbner jo sin fysiske butik her i dag. Eller det er weekend. Altså, hun åbner den i hvert fald den her weekend, men om det allerede er fra i dag af, det har jeg ikke lige tjekket. Hun kører jo selvfølgelig nogle rabatter og nogle åbningstilbud og ting og sager, og jer der bor i nærheden, der vil jeg da opfordre jer til at tage op og besøge hende og kigge ind i forretningen, og nu skal I lige se, for jeg har faktisk fundet hende fra. Hvor fanden bor Connie egentlig henne? Hun bor på Nørre Snedevej 103 i en by, der hedder Flemming. Det må være Nordjylland et eller andet sted. Det kunne også godt være, det står her på forsiden. Hendes fysisk butik, som hun har arbejdet rigtig længe på at få sat op, den åbner den her weekend. Og tager op og besøg, men der talte jeg med hende, og hun synes, at en af de ting, der var nær at væve, okay, nu bliver jeg træt. En af de ting, der var nær at væve. værd at nævne, inden jeg bliver så træt, at jeg slet ikke kan tale mere. Det er, at hun blandt andet har fået garn hjem fra det firma, der hedder Erica Knight. Og det er et garnfirma, jeg har lige været inde og tjekke lidt op på det, som, Erica Knight, hun er jo hun er England. Nu kan I godt høre, ikke? Hun er England. Nu går det bare fuldstændig galt. Hun er englænder, og ligesom så mange andre garnproducenter, sætter hun jo en ære i alt muligt garn, som er lækkert, og jeg kan godt mærke nu, at nu kan jeg slet ikke. Men gå ind på Erica Knights. Jeg laver et navn. I show notes, der skriver jeg hendes navn og sætter ind, sådan så I selv kan gå ind på hendes hjemmeside og læse om det garn. Og det garn, det har Connie taget hjem i butikken. Og det, som hun har fire kvaliteter. Det hedder British Blue 100, og det må være det der Blue Fest Lights. Jeg ved det ikke, bla. Og så har hun noget, der hedder Maxi Wool. Så har hun noget, der hedder Wild Wool. Og noget, der hedder Wool Local. Og et eller andet sted, så ligger det vel i navnene på garnet, hvad det egentlig handler om. Men gå selv ind og læs op på det. Fordi jeg kan jo godt se nu, at det er da også noget garn, jeg godt kunne tænke mig at prøve. Det ser død lækkert ud. Og det er da klart, at når man som introduktionstilbud og sådan noget, så ville det da være fint. Og måske at give sig selv den chance lige at prøve det. Jeg skal nok lægge et link ind, og så ved jeg, så har hun også talt om, at hun er begyndt, og hun har fået det garn hjem, som hedder Chaos Garn, Chaos Yarn. Og igen er det noget, jeg har jo ikke selv prøvet det, så jeg aner simpelthen ikke, hvad det er, og hvad det består i. Der er noget alpaka og noget merino. Og det er det er meget farverigt garn. Det er godt certificeret, det vil sige, det kan vi godt lide.
bla bla bla. Gå ind og læs det, fordi jeg, altså, nu har jeg nævnt det, og det vil jeg selvfølgelig enormt gerne, for jeg vil gerne lige fortælle om, at hun åbner sin butik, sin fysiske butik også, men nu er jeg ret, nu kan jeg sgu ikke mere. Så vil jeg gerne nævne Jane Balle, som har den podcast, der hedder Mindful Making. Hun har lige udgivet en opskrift i den her uge på et sjal. Og det skal I lige se. Nu slår jeg væk fra det, jeg havde lige fundet det frem. Jane har lige har designet et sjal, som er blevet, hvor opskriften er blevet frigivet på Ravelry her i den her uge her. Og det er sindssygt flot. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så er det garanteret et sjal, som jeg selv vil bryde grædende sammen af stress over, og jeg ikke kan finde ud af at strikke. Men jeg har alligevel tænkt mig at købe opskriften, simpelthen fordi jeg synes, vi skal hjælpe hinanden og støtte hinanden. Og hun er dansker, hun er designer, og hun er en lille... En small maker, som man kalder det. En lille privatperson, som laver et, har lavet et død lækkert design. Så selvfølgelig skal jeg da have den opskrift, det er da klart. Og prøv at se, hvor flot det er. Og så er det jo ordentligt strikket i en farve, som også er en høstfarve, kan man sige. Gylden guld. Så jeg linker til Jane og hendes Mindful Making podcast, og jeg tror også, jeg vil linke til hendes side inde på Ravelry, så I kan finde det. Det var lige, hende vil jeg lige huske at nævne. Så jeg tror, jeg lukker af nu. Jeg havde faktisk også talt med Ditte Larsen, eller har lovet hende, jeg lige ville tale lidt om hendes Anna Anker-bog, fordi hun jo var blevet inviteret op til Skagen for at tale på museet omkring hendes relation til Anna Ankers maleri, og den bog, hun jo har lavet. Men det foredrag var aflyst af altså coronagrunden. Det var her den 13. i 10. Og det jeg, som eventuelt skulle have været med til det foredrag, I har sikkert hørt, at det er aflyst. Jeg ved så ikke, om der så kommer noget nyt senere. Men der skulle I måske selv lige gå ind på Ditte Larsens egen Ravelry. Eller... Instagram profil. Fordi... Som jer, der har fulgt med rigtig længe, I ved jo også, jeg lavede faktisk en serieepisode, hvor jeg lavede en anmeldelse af den her, og så ved I jo godt, at den her bog her, jeg er simpelthen så vild med, altså jeg, der er der masser af de her opskrifter, som jeg heller ikke måske lige kommer til at lave, fordi det er for svært, eller hvad ved jeg, men jeg blev jo blæst fuldstændig bagover, da jeg så farverne, og hun strikker jo især garn, og det er ikke noget garn, jeg har haft råd til lige at have prøvet at købe endnu. Men farverne, det er jo flammende efterår for fuld udblæsning, og altså hele bogen er simpelthen så fyldt med smukke stykker strik og illustrationer af Anna Ankers malerier, at den er værd at have som sådan en coffee table book, hvis det er det, man gør. Altså, selvom man måske ikke har intention om at strikke det hele på en gang, eller bare vil strikke en enkelt ting, så er det jo også en kunstbog. Nu skal I se her. Og så er det jo hendes sindssygt smukke liæser. Prøv lige at se den måde, det billede er lavet på. Hele kompositionen med maleriet og bordet og flasken med vin og passer til det, hun har på. Og amen, altså for helvede. Så ja, men Ditte Larsens foredrag, det var desværre aflyst. Og med det, altså jeg synes selv, det må I meget undskylde, jeg synes selv, det lyder som om, at jeg bare har jakket igennem alt det, jeg gerne vil fortælle om.
Først fordi jeg bliver stresset over en kat, så fordi jeg bliver stresset over tiden, og så fordi jeg bliver træt, og det kan godt være, at det ikke fremstår sådan for jer, der sidder ude på den anden side af skærmen. Hvis det gør, må I gerne sige det til mig, fordi jeg skal så øve mig i at blive en lille smule bedre til at snakke og tale langsomt og velovervejet. Men nogle gange så går det ikke som præsten prædiker i kirken, og slet ikke når man følger med hos mig, fordi der sker alt det andet. Jeg kan lave nogle tjekting. Jeg har tabt noget på gulvet, det plejer jeg. Det er en ren rutine. Så har jeg haft besøg af en kat, der stresser mig. Tjek. Jeg har fortalt om det, jeg gerne ville. Tjek. Der er også ting, jeg ikke når. Tjek. Jeg har siddet og fedtet rundt på computeren. Tjek. Jeg har husket at fortælle om... Så summa summarum. Jeg kan slutte helt af med at vise jer en lille gave, jeg har fået af en, der mener, der pludselig havde bidt mærke det her. Jeg havde jo den her, som jeg havde købt for 2 kroner nede i Folkekirkens Nødhjælp. Og det var der en opmærksom seer, eller måske er det en på Instagram, hun har set det, der havde bidt mærke i. Og nu har jeg så fået tilsendt en lille gave, som sandsynligvis er tænkt som sådan en juletræs ornament ting-agtig eller noget, men den skal jo have en eller anden æresplads. En fuldstændig perfekt mini-version. Altså, hvor sød er den! Jeg var simpelthen helt færdig, da jeg åbnede pakken. Den kom med posten i går. Og det er jo meningen, at den skal hænge på et juletræ. Og hun fortalte, at hun har fundet den op i Sverige, hvor den var. Og så kom hun til at tænke på mig. Og ved I hvad? Så kan det godt være, at jeg sidder her. Fordi jeg har masser af mindreværdskomplekser. Altså jeg har jo både mindreværdskomplekser, der handler om, at jeg sidder helt alene podcaster her. Og der breder sig en trend ude i podcasterland, hvor der er flere og flere, som har special guests for you, hvor lige vil sige, der mødes og podcaster sammen. Der er flere podcasts, som helt principielt er to, altså hvor de sidder to sammen og taler sammen. Men der er også rigtig mange, som er begyndt at have særlige gæster med og invitere og gøre ved. Og jeg er uden for klubben. Igen, på en eller anden måde, så er det ikke noget, jeg kan være med i. Jeg har kun mig selv at sidde og ævle bævle med, og så snakker jeg til jer. Og det er også derfor, jeg er nødt til at bilde mig selv ind, at det er, fordi I er på besøg hos mig, hjemme hos mig. Fordi jeg kan ikke være med i den der... Så ja, det har jeg da mindre værtskompleks over. Jeg har da mindre værtskompleks over, at... At jeg er specielt, det ved jeg, det var ikke lige det, jeg ville sige, men at jeg er så egen, at det er svært for mig, og altså, jeg skal virkelig hive og svinge for at få flere nye abonnenter. Jeg er ikke en af dem, hvor det bare vælter ind, men det har vi talt om, og det har jeg fortalt om masser af gange, men det giver mig da stadig, jeg er da stadig mindreværdskompleks over det. Fordi selvfølgelig ved jeg da godt, at jeg har mange, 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 mange trofaste abonnenter, som altså for helt, altså... Jeg undervurderer overhovedet, altså jeg er glad og taknemmelig for at være enig evig eneste af jer, som kigger med ind hos mig uge efter uge, og som skriver til mig, når jeg ikke får postet et afsnit, og spørger, om der er noget galt. Fordi det skal man altså, det er der jo også nogle af jer, der gør. Også de, hvad der er i vejen, og vi savnede dig, nu mangler vi der fredag morgen, og øve bøve, og i og over sådan noget. Og det, altså det, der er alle de der ting, jeg slet ikke... Men jeg er da også bevidst om, at jeg er åbenbart så uden for det gode selskab, at jeg ikke, altså jeg har svært ved at komme op i det kommer ikke let til mig det her. Så at der er en, der har, og jo er hun jo ikke den eneste, der er jo rigtig mange af jer, som er rigtig søde til at huske mig. Og som sender mig hilsen og sådan noget. Og det der egentlig bare er min pointe her nu, det er endnu en gang, ligesom jeg også sagde til min fødselsdag. Tusind tak til alle jer, som holder af mig, som jeg er. Og som følger med, som tænker på mig.
og som nu, altså både i form af post og pakker og mails og breve og sms'er og beskeder og alle mulige ting. Altså det er den opbakning, jeg lever på i det liv, som jeg jo har, som er lidt anderledes end de fleste, fordi jeg ikke er så socialt heldig stillet, kan man sige. Det var nok for den her gang her. Nu er det weekend, og hvis solen skinner, så nyd det, men altså os, der strikker, vi kan jo faktisk også godt lide det dårlige vejr, fordi så har vi en rigtig god undskyldning til at sidde i sofaen og bare strikke og hygge os og se gode film i fjernsynet. Og til jer, som er ligesom mig, så vil jeg sige, yay, jeg tror faktisk, vi får en weekend efter vores hjerte alle sammen. Og så er det ud og gå en god tur i det dårlige vejr. Så I med god samvittighed kan komme hjem og æde nogle nybagte boller og drikke noget varm kakao. Og så hygge jer med jeres strikketøj. Og så kører jeg lige den her igen her. Fordi det, er jo, det her, det er jo også alle sammen. Bortset fra hende her, hun mangler sit strikketøj og noget garn. Så er det her, altså efteråret, for fanden, det er den skønneste tid på året. For mange af os. Jeg ved godt, der er også nogen, der ikke bryder sig om det. Men det her, det er bare... Det er her, der sner. Det er det, vi kan lide. Nu skal vi strikke. Og husk, altså Socktober, det er jo et tag. Det skal jeg lige huske at have med. Inde på Instagram. Skulle jeg lige vise det? Det skal jeg selvfølgelig lige vise jer. Ej, nu kommer jeg i tanke om noget, jeg lige skal huske at sige til jer. Der er et tag, der hedder Socktober og ikke andet, men så er der også nogen, hvor der er et årstal bagefter. Jeg tror, det startede i 17-18 stykker, og nu er der så også en, der hedder Socktober 2020. Og der er begyndt at blive lagt opslag ind, og det tag kan I følge. Og så derudover, så skal I selvfølgelig huske at følge mig. Tryk abonner ind på, herinde på YouTube, og I kan følge mig ind på Instagram. Jeg hedder Strikkersnud og alle steder, også ind på Ravelry og på min Facebook-side, som jeg har enormt svært ved at finde ud af at navigere i. Den har jeg jo lavet om og gjort ved, og nu kan jeg selvfølgelig finde ud af den. Men så har jeg jo også lavet det her tag, der hedder Flammende Efterår, og det skal I jo også huske, at I må meget gerne deltage i det, hvis I har lyst til det. Socktober? Næ, 2016 ser ud som om. Næ, 15? 14? Nu skal jeg lige se, hvor lang tid det går tilbage. Socktober 2014, der var kun 79 opslag. Så det vokser jo og har grebet om sig. Det er hele den her måned, der strikker vi sokker. Det, jeg lige skal huske at sige til sidst, det var jo, at jeg fik jo... Jeg købte jo den her Fringe Supply sidste år, brugt af en, som ville af med den. Hun ville ikke have den alligevel. Og den var helt ny, men hun havde måske haft brugt den til et projekt eller sådan noget. Den så jeg med et snit til at købe til en billigere penge, end de kostede fra nye af i forretningerne. Happy, happy. Alle er glade. Jeg har hele tiden drømt om, at på et tidspunkt, så ville jeg give mig selv den, de har lavet, der hed Citybag, tror jeg den hed. Hvor der var håndtag i. Og fordi jeg jo ikke er særlig fremme i skoene, og ikke følger særlig godt med, jo, jeg synes, jeg følger med, men alligevel, så er jeg fuldstændig overset, at Fringe Supply, The Fringe Bag, selve firmaet, er simpelthen lukket nu. De laver ikke flere tasker. Slut brudt. Hvis man havde en drøm om at komme til at eje sådan en her, i en eller anden lækker farve, så kan man godt lukke den drøm fuldstændig ned, fordi firmaet er simpelthen bare i forbindelse med corona, røget ud i en situation, hvor de har været nødt til at lukke biksen. Jeg er selvfølgelig lykkelig for, at jeg nåede at få fat i en, og så også til en pris, som jeg synes var okay og spiselig at gøre ved. Men jeg havde bare drømt om den der med håndtagene. Kender I det? Jeg havde simpelthen drømt om, at jeg ville have den, som man lige kunne tage med sig, fordi jeg bruger ikke den her funktion til noget som helst. For mig er den her læderstrop fuldstændig ligegyldig.
Til gengæld så elsker jeg håndtasker. Jeg elsker de her tasker med korte hanke. Det er jo også derfor, når jeg har haft, at dem jeg har selv syet, og dem som jeg har fået af andre med korte hanke, det er dem jeg er mest vild med, til når jeg skal ud og skal et eller andet. Og så er det der med, at de er det her kraftige lærreds... jeg gik der fuldstændig koldt, da jeg opdagede det. Det er ikke mere end nogle dage siden. Og jeg var fuldstændig, altså, jeg havde bare satset på, at jeg skulle have sådan en. Mor er ikke træt. Jo, mor er træt. Mor er ikke sur, mor er skuffet. Mor er meget, meget trist. Og jeg har selvfølgelig faktisk, jeg skyndte mig jo ind og alle mulige steder for at se, om der måske var nogen, der lå ind med et restlager. Nej, de flåede væk, de rippede, de væk. Der er ingen butik noget sted i Europa eller USA, Kina, Japan eller Taiwan, hvor de har det liggende, har en enkelt taske tilbage på lager. Ja. Der var faktisk endda et opslag fra en, som på et tidspunkt har haft en sat i den blå avis, eller også var det gul og gratis, eller Etsy, eller hvor fanden det var, jeg så den. Den var også væk. Ja. Nå. Men med det, så vil jeg bare sige rigtig god weekend. Vi ses om en uge, hvor jeg har halvdelen af det nye, altså alle de ting, jeg skal tale om i næste uge, der er halvdelen allerede ligger nærmest klar her på det her lille bord, og fordi det nåede jeg ikke i dag. Vi ses. Happy knitting. Hej hej.